Nu vil jeg snakke om immunforsvaret ved en virusinfektion. En virus kommer ind i kroppen, og en makrofag går i gang med at fagocytere, altså æde virussen. Når makrofagen har ædt virussen, påtager makrofagen sig virusens antigener på overfladen ved hjælp af MHC2-molekyler. Derfor er det muligt at binde sig til en T-cellereceptor og CD4 på en T-hjælpecelle. T-hjælpecellen igangsætter delingsprocessen og aktiviteten, fordi T-hjælpecellen har opdaget det fremmede antigen på makrofagens overflade. Ved hjælp af signalstoffer aktiverer T-hjælpecellen flere makrofager, så de kan fagocytere flere virusser. Den B-lymfocyt, som har antistoffer, der passer til antigenet, vil gerne binde sammen med det fremmede antigen. Ved hjælp af B-lymfocyttens MHC2-molekyle fremvises antigenet derefter. Når B-lymfocytterne aktiveres, deler de sig og bliver til B-huskeceller. Når B-lymfocytterne deles, dannes der også plasmaceller. Plasmacellerne producerer antistoffer mod de fremmede antigener. Antistofferne sætter sig på antigenerne, og virussen lammer derved denne virus. Virus bliver ædt af makrofager og bundet antistof. Ved hjælp af signalstoffet interleukin aktiverer T-hjælpeceller T-dræberceller. T-dræbercellerne deler sig, og nogle bliver til T-huskeceller. T-dræbercellerne kan opdage, hvis der er et fremmed antigen på overfladen af eller der er inficeret, og dræber herefter disse celler. De inficerede celler udstiller virusantigener via MHC1-molekyler. Hvis der er en MHC1-celle, dræber T-dræbercellen den, men kun hvis den har MHC1 i sig.